Bologna er bedre for det. Jamen, hvad har du på lige nu, Patrick? Vi kan da godt tage en lille prøverunde, hvis det skulle være således. Nå, men jeg kan da bare ringe ind, så ikke køre den en gang. Skal vi ikke lave en aftale om, at næste fredag, så holder du dig skarp? Næste fredag. Og så, så holder du øje med det kodeord noget før. Vi starter jo allerede, når klokken bliver 3. Lige to, okay, så er jeg med. Okay. Hold øje med det kodeord inde på Radio 100's Facebook, og så håber jeg at høre fra dig igen på fredag, når vi næste udgave af Nøgenfredag. Jeg vil være i orden. Jamen. Fordi du ringede ind på med tøjet igen. Hey, på kroppen, du. Lige med. Hej. det er altså... Det er godt, at vi skal køre gang i timen efterhånden. Nå, nu afslører jeg det altså først efter, jeg har spillet det kære. Så det er du, som lytter kan ringe ind til. Det er et rigtig godt dilemma. Det er hængende lige her, hvor Radio 100 kan hjem med vel, så vi kommer frem til det. Das ist nicht ein Angriff auf die David-Wache Garn, Max-Farbe. Die Namen der Mandanten will allerdings nicht von der Liste aus verschiedenen Medien in Hamburg. Sie haben auf jeden Fall die hat hat und hat ich dann in der Nummer Frank Hauptkrieg erreicht. Deutschland war 1914 ein böses Land. Frankreich und Großbritannien dagegen waren wirkliche Demokratien. Wenn Deutschland den Krieg gewonnen hätte, wäre das für uns schrecklich geworden. Cambridge-Historiker Richard Evans widerspricht. Für ihn ist es ein Mythos, dass die britische Generalität damals ihre Soldaten für die Demokratie in den Tod geschickt habe. Nach dem Motto.